Hej alle sammen, og velkommen til en ny video, og det er min første video, hvor jeg ikke spiller spil, og jeg vil spille sammen med min ven Thomas, som du ser her, og ja, vi skal spille fodbold, og det gør vi herovre, hvor vi mod garagen, hvor vi har mål der fra vinduet af, lige der. Og så hen til skraldespanden. Og det straffe, og ja, vi går bare i gang nu. Yep, og vi går i gang nu. Fuck! Nul. Stadigvæk 0-0. Okay, vi siger det 1-0. Det er Thomas. Fuck! Stadig 1-0. Og så stadig 1-0. Stadigvæk. Hvad stod der? Fik du mål? Hvad? Fik du mål? Okay. 1-0. Hvorfor er jeg så dårlig til at spille fodbold? Det er
3-1 til Thomas. Men ja. Jeg håber, I vil nyde videoen, og jeg håber, I vil subscribe og... Yes, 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 yes. Subscribe min kanal og like min video.